I er bange for at dø. Jeg ved ikke, men jeg er bange for det. Det skulle helst ikke ske for tidligt, synes jeg. Jeg er født i 1977. Der var ikke nogen, der kunne se på mig, at jeg var handicappet. Lægerne sagde, at jeg var en tumling. Jeg havde jo vidst, at jeg var måske ikke så gammel. Jeg vil sige, at jeg vil være lykkelig, hvis jeg vil bare 45. Så ligesom træner igen her. Jeg skal jo se på noget. Så finder jeg lige den frem. Sådan. Jeg synes, det er svært at acceptere, at man ikke kan få en kæreste og vise dem som andre. Vi kigger på det bordel, vi skal ned på til sommer. I Tyskland. Vi lever! Du må ikke tilgå til at komme. Han er det, man savner med. Pinker, men rigtige piger.